Tanken bag at lave SFS udviklingstræningerne, det er at højne kvaliteten på børnetræningen ude. Altså udviklingstræningerne har trænerne i fokus og giver trænerne nogle konkrete øvelser med hjem, som de kan bruge hjemme i deres klubber. Det er klart, at vi har ikke de her spillere særlig mange gange i løbet af året, men det har trænerne hjemme i klubberne. Så kan vi højne kvaliteten på trænerne og give dem nogle konkrete værktøjer med hjem, så giver det sidste ende også dygtige spillere. Det er jo med til at hæve niveauet for de aller yngste spillere. Så de ligesom kommer ind i gamet af at skulle dygtiggøre sig. Baggrunden er, at for at gøre det mere decentralt, altså forstået på den måde, at spillerne i stedet for, at de altid skal hele vejen ind til Esbjerg-området, så er der et sted ude i deres nærområde, hvor de kan træne. Det er som sagt lidt nemmere at komme fra Nordenskov af, og så skulle til for eksempel Varde at træne, frem for at skulle transportere sig selv hele vejen til Esbjerg. De kommer til at spille med andre spillere på deres egen årgang på et højere niveau. Især for dem, der kommer fra de små klubber, fordi der er ofte meget forskelligt niveau på spillerne. Og for trænerne, der tænker jeg, at de kommer ud og får ny inspiration, og de får fornemmelsen af, hvad det er for en type øvelser, som de skal dyrke, og som de skal tage med hjem i den daglige træning. Vi er to gange i hvert talentcenter. To gange i nord, to gange i øst, to gange i syd og to gange i vest. Både i foråret og så to gange igen til efteråret. Og når der afholdes i det her talentcenter, så er det åbent for alle spillere lige nu i uge 11 årgang, altså gang 2005. Det er åbent for alle klubber, og vi ser hellere end gerne, at de kommer både store klubber og små klubber. De har fået nogle lidt mere komplekse øvelser, end dem vi har haft til hverdag, og dem vi tidligere har arbejdet med. Så på den måde, så har de i hvert fald fået ny inspiration, og har sikkert også set en anden måde at træne på, end de er vant til. Det giver noget rigtig dygtigt børnetræning. Det giver både nogle spillerne et løft, det giver trænerne et løft, men også det der med, at spillerne får lov til at lege med nogle andre spillere, end dem vi ser til daglig. Der er meget forskel på, hvor seriøse børnene de er, eller hvor meget de går op i det. Og for dem, der går til fodbold for at synes, at det er hyggeligt at være sammen med kammeraterne, så er det måske ikke lige det bedste sted at hen. Men for dem, der gerne vil dygtiggøre sig, og som gerne vil ud og prøve at spille med nogle andre, og som gerne vil prøve noget nyt, så er det rigtig fedt. Programmet blev præsenteret af Oddset.